siger Kim, jeg vil sige på ord. Jeg er jo en mand af ganske få ord, det ved I jo alle sammen. Jeg vil starte med at sige tak. Først og fremmest vil jeg sige tak til den første taler, det er Jørgen Jensen. Han står derovre, han holder stolen varm. Og jeg er fantastisk glad for, Jørgen, at du ville tage imod en ansættelse hos os i sin tid. Og jeg er også rigtig glad for, at det var dig, der kom til at sidde i min stol på det tidspunkt, hvor jeg valgte at gå. Det har været et fantastisk samarbejde, Jørgen, og vi holder uden tvivl kontakt med lige. Tak til dig. Nu er Roar her ikke, så derfor kan jeg ikke sige tak til ham, men jeg kan sige tak til Max. Max står der, han er næstformand i Bornholmstrafikkens bestyrelse. Max, jeg har altid haft en ufattelig stor respekt for det, du står for, og det, du gør. Og tak for et rigtig, rigtig godt samarbejde med dig. Det skal jeg ikke glemme. Så vil jeg sige til Vini, som heller ikke er her, at det har jo været spændende at møde Vini, som er relativt ny borgmester. Og det har været spændende at møde også Sten, som er gået nu, Sten Koldberg, fordi det jo er et makkerpar. Men jeg vil sige, at den måde, de har taklet trafikkontaktrådet på, har været på en måde, som man ingen kan være i tvivl om, varetager Bornholms interesser bedst muligt. Så det har været indtil videre en fornøjelse, og jeg håber, at dem, der kommer efter mig, vil opleve den fornøjelse også. Så vil jeg sige tak til min kaptajn. Det er Jens. Han står dernede. Og det er rigtigt. Man har aldrig været i tvivl om, hvem der var skipper af os to. Det var Jens. Og jeg er heller ikke i tvivl om, Jens, at uanset hvem der kommer til at efterfølge mig, så længe du er der, så er det dig, der er kaptajn på lige nu, er det Hammerøde. Og det er dit skib. Du har varetaget det kaptajnskab på fantastisk vis, og du har også i den forbindelse været mig en god mand, forstået på den måde, at da jeg skulle have mit sønderingsbevis i sin tid, der lagde du så ryg til. Tak for det, Jens. Og det kommer du så i øvrigt til igen. Så er der Jørgen Andersen, som sidder og han var dernede før. Jørgen, det skinner jo igennem med al tydelighed, at du ved, hvad en forretning er. Og derfor bliver jeg ekstra glad for det, du sagde. Du afspejlede jo helt klart en viden om, hvad det vil sige at drive en virksomhed, og hvad der er vigtigt, og hvad der ikke er vigtigt. Tusind tak, det blev jeg rigtig glad for, og jeg har været utrolig glad for det samarbejde, jeg har haft med dig, og jeg vil også tillade mig at sige på Bornholmernes vegne, at vi er utfattelig glade for, at du driver den bustrafik, du gør, at du gør det så professionelt, som du gør det, og at du, og nu siger det for første gang i mit liv, Jørgen, til nogle forholdsvis fornuftige priser. Lisbeth, som jeg jo efter Lisbeth selv siger, efterhånden har haft sølvbryllup med om end 10 år. Det kan nemt blive til 25, hvis man tæller timer. Jeg kan kun sige, Lisbeth, det har været en udelt fornøjelse for mig at arbejde sammen med dig. Det er mærkeligt ord at skulle bruge arbejde, når man er så tæt sammen, som man er, når man arbejder meget. Og det har vi været i rigtig, rigtig mange år. Og det har været en fuldstændig og uindskrænket fornøjelse at arbejde sammen med dig. Du har vist en empati og en evne til at gøre tingene i den rigtige rækkefølge, som er få beskåret. Tak for det, Lisbeth, at du så også er et fantastisk menneske. Det kommer oveni. Og du har nok ret i, at Lise og dig har godt vidst, hvad der var bedst for mig. Jeg har også forstået på Bent, at han også godt får at vide af dig, hvad der er bedst for Bent. Og på den måde, så er der mange mennesker, der godt ved, hvad der er bedst for dem. Og så jeg tror også, at jeg takker på mange andres vegne, Lisbeth. Tak for det. Og så til Inge og Bent. Om end de ikke er ægtepar, så er de begge to repræsentanter fra ældrerådet på Bornholm. Og jeg kan kun sige, at det samarbejde, vi har haft, hvor er Inge henne? Du er der, Inge. Det har jeg også set fra min stol være forbilledet. Og jeg må også erkende, at vi har en kontrakt, hvor der står, at der er x billetter til pensionister, punktum slut. Men I har været i stand til at argumentere for jeres sag på en måde, som gav os andre mulighed for at sætte sig i jeres sted, og sætte sig i jeres organisationssted, og jeres, skal vi kalde det, medlemmersted. Og vi ved godt, at pensionister, det er dem, der er ubetinget af de mindste midler i det her samfund, og som absolut har det største behov for at rejse til nogle fornuftige priser. Og I har altså været i stand til at overbevise mig om, meget nemt sammen med Svend Aage Ibsen, da han sad i stolen, at sådan var det. Og det er helt indlysende, at sådan må det også blive ved med at være, og jeg er sikker på, at Jørgen Jensen, som står der, han deler det synspunkt, men jeg er lige så sikker på, at hvis han ikke gør det, så vil han også være i stand til at fortælle det, hvad den tid kom. Til Lisa.
Lisa, vi har arbejdet sammen tæt i 10 år, og det har været, nu skal jeg ikke sige ordet fornøjelse, Lisa, fordi det har det også været, men det har været mange ting. Det har været super professionelt, det har været utrolig givetigt for mig, fordi du har forstået og fortalt mig, hvad der er vigtigt og hvad der ikke er vigtigt for dem, du repræsenterer. Og med din vanlige beskedenhed, så har du ofte repræsenteret alle medarbejderne på Bornholms Trafikken, om end du kun repræsenterer HK, men du har formuleret dig på en måde, også da du var næstformand i SU, som på en eller anden måde gjorde, at det var nemt for os andre at forstå, hvad der rørte sig i organisationen, og så gøre det, der skulle gøres, for at gøre de rigtige ting. Der sidder du, Lisa. Du har berørt mig dybt, det gjorde du også i dag, og det har du gjort mange gange før, og det har du af mange grunde. Blandt andet fordi du har en integritet, som er få beskåret. Du er aldrig nogensinde kompromissøgende i retning af at opnå smarte resultater eller sige smarte ting. Du er i den grad forbundet med virksomheden og med bornholmerne, og det er du kompromisløst. Det har også givet mig mulighed for at forstå, hvad det her det går ud på. Så jeg kan kun sige, også ikke mindst i din tid som bestyrelsesmedlem i Bornholms Trafikken, har du øget en indsats, som har været langt ud over det sædvanlige, og som i den grad har bidraget til, at Bornholms Trafikken, ikke bare på det, du kan sige, operative niveau, men også i forhold til bestyrelsesarbejde, er kommet den til, hvor Bornholms Trafikken er kommet i dag. Og det synes jeg, dine, skal vi kalde det medlemmer og kollegaer, også skulle være opmærksom på, hvilket jeg forhåbentlig ikke er i tvivl om, at de er. Tak, Lisa. Det har været et fantastisk samarbejde. Kim, han sidder der. Det var mere forudsigeligt, at du ville sige sådan nogle pæne ting, Kim, fordi jeg jo selv var med til at ansætte dig. Men tak alligevel, og også tak, fordi du var i stand til at forstå, at det der med at holde ferie på Bornholm, det kunne jeg også trænge til. Jeg vil nu sige, at vi har haft mange gode weekender, Lisa og jeg, også mine børn herovre, og min øvrige familie. Og så vi kender godt Bornholm ret godt, vi kører ret tit ture, men der er mange krinkelkroge, vi ikke kender, og i modsætning til dig, så har jeg nok bedre tid til at nyde dem i den allernærmeste fremtid. Og så vil jeg lige slutte af med et par personlige betragtninger over mine egne 10 år i virksomheden. Og ikke fordi det skal være langt, som sagt, jeg fatter mig som ren i korthed, men man kan spørge sig selv, nu har jeg været 10 år på posten, og jeg har så besluttet, at tiden er inde til at trække sig tilbage fra det her job, til trods for, at det ubetinget har været det mest spændende job, jeg har haft i de 10 år, jeg har været her, i forhold til, hvad jeg ellers har lavet i arbejdslivet. Hvorfor er det her så det rigtige tidspunkt til at række stafetten videre til i første omgang Jørgen og anden omgang til John? Jamen det er der rigtig mange gode grunde til, men lad mig da bare nævne et par stykker. Først og fremmest så mener jeg, at I og det som medarbejderne i Bornholms Trafikken har været i stand til at flytte den her virksomhed fra at være en støvet statsvirksomhed til at være en moderne passagerskibsrederi. Det er ikke muligt at gøre, hvis ikke man har så motiverede medarbejdere, som vi har her, som har været villige til at bringe så store og så dybe ofre, som det er tilfældet her. Husk lige på, at hver gang vi afskeder en person på Bornholm, så er sandsynligheden for varig arbejdsløshed eller længerevarende arbejdsløshed markant større, end den er i den øvrige del af landet. Så der har virkelig været bragt ofre, og der har virkelig været forståelse for, hvad der skulle til for at nå det til, hvor vi er i dag. Så det er en god grund. Her ser vi noget. Jeg føler personligt ikke, at vi kan nå nemmere eller længere i den relation. En anden grund det er, at vi har vundet to udbud, og de to udbud det har været nogle væsentlige udbud. Det første var vigtigt, fordi vi kom på landkortet som et aktieselskab, og dermed som et selskab, der var i stand til at agere kommercielt. Men det næste udbud var vigtigt, fordi vi på det tidspunkt havde haft andre eller har andre aktiviteter, og dermed cementeret vores tilstedeværelse på Bornholm, og nu starter udbuddet næste år. Det er lykkedes for os at tiltrække verdens største hurtigfærge til øen med en kapacitet på 1400 passagerer. Det er vist nok ikke, jeg tror ikke, der er andre, der kan mønstre det. Og det er klart, at så kan man sige, at man kan vente på, at verdens næststørste kommer, men lad os bare stoppe med en start, god. Det blev verdens største. Og det blev med en kapacitet, som bornholmerne og dermed os andre kan være, som også er bornholmer, være tilfredse med. Den tredje gode grund, det er, at